har sagt 1000 gange, at jeg ikke kan lide fyrenålduft. Den er jo fosfatfri. Jeg har sagt 1000 gange, at jeg ikke kan lide fyrenålduft. Jamen, den er jo fosfatfri. Jeg har sagt 1000 gange før, at jeg ikke kan lide fyrenålduft. Jamen, den er jo fosfatfri. Even the chromium-plated door on a Miele dishwashing machine is tested to last 20 years. Jeg har sagt det 1000 gange før. Au. Nu er det 117. gang, det sker. Jeg kan da ikke gøre, før jeg kommer for sent. Hvem kan så? Au. Nu er det 117. gang, det sker. Jeg kan da ikke gøre, før jeg kommer for sent. Hvem kan så? Au. Nu er det 117. gang, det sker. Jeg kan da ikke gøre, før jeg kommer for sent. Hvem kan så? Au. Even the non-scratchable enamel coating on a Miele washing machine is tested to last 20 years. Au. Nu er det 117. gang, det sker.